fordi du er en fejl. Så er der smidt i. Vi sidder en mand der. Jeg kan huske, der var en anden på min klasse. Nej, du kan ikke. Som der sagde. Jeg tror, det er en løgn. Som du sagde. Nej, jeg tror, du lyver jo. Ja, okay. Lad mig lyve. Det var det, jeg lød, var det, jeg sagde. Det er løgn. Det passer jo ikke. Jeg røver. Det passer jo ikke, det der. Du er en røver. Der var en eller anden, der sagde, at hvis Hvad er du så og laver dernede? pikken vender opad, hvis pikken vender opad, når den er stiv, så er den en bøsse eller sådan noget. Fordi så peger den op mod sig selv. For helvede. Det må da være en idiot. Han må da være mongol. Nej, men jeg er bøsse så. Ej. Min den står sådan helt op på maven. Så sådan der. Så der på min tissel, mand. Min, den peger bare nedad. Hvad fanden filmer du? Det var nice lavet. For helvede, så i hovedet. Lige ansigtet. Du må ikke have den blyeren, når du selv bor i en penalhus. Nå, okay. Så er du ikke det billede, jeg sendte til dig. Der var Nej, ikke det. Det ved jeg ikke. Hvad var det for? den der, hvor der stod bare eller sådan noget. Nå, jo, det der tegnet der. Det lignede, det var lavet penge. Ja. Det var smart, altså. Når jeg kigger, så kigger det også sted. Kan du overhovedet se noget med den øje? Nej, men så kan jeg se, hvad jeg kigger med. Når det kan jeg... det var næsten i øjet. Spræk dine tissemænd. Hvorfor bruger du så ikke over på den anden øjne? Hvad er det for en fjollen der? Jeg har også sådan et mega smart øje. Hvad er det for en fjollen der? Det er sejt nok. Det er sådan nye briller. Fuck, det var fedt, at sådan Ja, det kunne det egentlig ikke. stegebriller. Drejbriller! Nå, en busmand. Men det bliver det buller. Og den ser en god brille. Ej! Hvad bliver gang i? Det kunne altid være mongol. Ligesom den der, banken, hvor er du? Banken, hvor er du? Ja. Så var det faktisk helt vildt for lyst. Take a chill pill, kill pill. Det ser så. Ja. Kan jeg se så? Zoom ind i dit hoved. Hej. Jeg ryger cigaretter. Hvad ryger du? Så skal du have streng svar. Jeg hedder Filibus. Og du er en Idiot. Ha! Det er noget slut. Har du noget at sige nu? Du er fyldt med AIDS. Ja. Hvad tror du på? Jeg hygger mig mega meget. Nå, der er ikke mere gas på. Nå. Nå. Kan du godt høre den her anden? Kan du høre den der, du sad og hørte i starten? Eller hvad? Hvad? Den er nigger. Har du hørt den nigger song? Nigger. Why are you adding like such a nigger? Nej, vi hører lidt.